Hej alle sammen, det er mig, den rigtige Sandebæk. Det er ikke det, jeg hedder bare Paul Svend. Jo, så det der er sket, det er fordi min kone, hun vil gerne have en knæ op at hænge. Klokken 11 om aftenen, så sagde hun, Børge, gå lige ud og bore knørringen i. Så sagde jeg, hvorfor nu? Vi har jo hele dagen i morgen. Men så sagde hun, at det var hun ligeglad med. Jeg skulle ud og gøre det. Så gjorde jeg så det. Jeg græd så meget imens. Jeg vil bare i seng. Så gik jeg i seng. Så blev hun sur på mig. Jo. Hvis man rigtig gerne vil blive berømt, for eksempel, så skal man, hvad kalder man det? Hoppe i en mose. Og efter det, så går man ind på et diskotek og møder en dværg i en rullestol. Han siger så til mig, har du et problem? Så sagde jeg, ja, det har jeg faktisk. Jeg kan ikke få båndet med snørebånd, vil du hjælpe mig? Og så sagde han, nej tak. Og så sagde jeg, jo, skal du faktisk. Så bliver han rigtig sur. Så begynder han at slå ud efter mig. Ligesom sådan bangagtigt. Og så var det jo også sådan, at det måske, at jeg ved ikke. Der skete en masse den dag. Der skete en masse. Og jeg var lige gør det igen. Dværgen hun slår hovedet af min søster. Jeg har ikke nogen søster. Så var jeg også ude i byen. Og der var en masse lækre damer. De ville gerne lege. Men jeg tværtimod sagde nej. Jeg gad ikke. Det var simpelthen for meget for mig. Så mange piger. En røv. Så mange røv, en pik. Sådan er det. Tusind tak, farvel.